3 minutter, Nick. Godt, hiv ud af dem. Yes. Halvanden minut igen, Nick. Venstre arm. Op med hovedet, kom.
sæt dig tilbage. Ja. Kom så, Nick. Sidste minut. Det skal ske noget. Kom så. Kom, tag chancer nu, Nick. Passer. Ja, det går godt. Træk. Der er lige en bonuskram, inden jeg også skal hjem.